Jeres første opgave nu, det er, at I skal ud i nogle grupper. Det er tidlig morgen på Vildbjerg Skole. 23 elever fra 8. A skal tilbringe de næste 24 timer på skolen. Campen den handler kort og godt om, at vi vil meget gerne have vores elever til at lære at tænke kreativt. Vi vil gerne have dem til at lære, at man godt kan tænke kreativt på kommando, og at man måske kan grave nogle ting frem inderst inde, som man ikke vidste, man lige besad måske af nogle evner. Om et øjeblik bliver eleverne præsenteret for 4 lokale virksomheder. Goddag, goddag. Mit navn er Freddy Denker, jeg kommer fra AS Maskinfabrikken PCP. Og virksomhederne har hver især en udfordring med i tasken. Vi ønsker nemlig forslag og idéer til alternative anvendelser af vores produktprogram. Altså vi ved godt, de kan bruges til trapper, til arbejdsplatforme, til offshore, til stiger osv. osv. Men det er klart, at i sådan en tid som den her, der er vi meget modtagelige for nye og kreative idéer til, hvordan de her produkter kunne bruges til noget andet. Mit mål er, hvis I kunne arbejde med, og vi kunne finde ud af, hvor glasset også kunne bruges hen. Det er energibesparende glas. Hvordan skal fremtidens bank for unge mellem 15 og 25 år se ud? Og hvilken nytænkning skal der til? Hvordan gør vi det mere attraktivt og ind at bruge køkkenet? Design dit køkken, så du har lyst til at være der. Og jeg forventer en utraditionel løsningsmodel, som er ukendt i forhold til de køkkener, vi kender i dag. Som sagt, så gjort. Hvad kunne man til at tænke på, når I hører det der? Eleverne kaster sig ud i arbejdet, og idéer er der masser af. Jeg synes, det er rigtig godt. Er det sjovere end traditionel undervisning? Ja. Hvorfor? Jamen, man skal prøve noget lidt andet. Man er vant til at komme i grupper, og det er lidt mere kreativt og sådan lidt tænke ud af boksen. Så det er rigtig sjovt. Arbejder man tættere sammen, end man normalt gør? Ja, det gør man sammen på en lidt anden måde, sådan bare gruppearbejde. Jeg synes, jeg lærer 100 gange mere, end hvis jeg sad dernede bare på en stol og hørte på en eller anden, undskyld mit ordsprog, men en eller anden, lærer, der bare stod der og snakkede bla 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 bla, og så skulle vi bare høre efter og bare gøre, som han sagde. Jeg synes, det er en god idé, fordi så hjælper man hinanden og støtter hinanden og også får nogle idéer væk, som ikke kan bruges. Det er ellers anderledes end at bare gå i skole sådan en almindelig skoledag. Så. Er det rart at slippe for en lærer? En gang imellem? Ja, nogle gange. Ja. Eleverne bistås i stedet af en række proceskonsulenter fra IKAST Handelsgymnasium. Det var inspirerende at se, hvordan de unge de arbejder, og så samtidig så lærer jeg rigtig meget selv af det. Jeg får brugt det teori, jeg har lært. Nu deler vi nogle rollekort ud, og så får I et billede af en person. Man lærer, hvordan man skal give viden fra sig. Det er ikke lige til faktisk, det er noget, man skal lære, synes jeg. Campen følger en række simple regler. Regel nummer 1. Man får en opgave, der skal løses, og en deadline, der skal overholdes. Regel nummer 2. En for alle og alle for en. Man står sammen i gruppen. Regel nummer 3. Hvis man har en idé, er man forpligtet til at byde ind med den. Regel nummer 4. Ideen skal kunne bestå mormor-testen. Det vil sige, den skal kunne forklares i få ord. Regel nummer 5. Klasselæreren er elevernes slave de næste 24 timer. Det vil sige service på højt plan. Klærefrielse. Når børnene for eksempel kommer hjem fra skole af, så kan mor lige være frokost, så kan de sætte sig til bordet, og så kan de sidde og tegne og lave kruseduller, alt det de vil på bordet. Og de kan selvfølgelig viske ud og lave alt muligt sjov og fis med det. Og så når det skal spises, så har vi en lille plastikdug, der lige passer til, at vi lige kan lægge over, så der ikke sker noget med den her. Og når de er færdige med det, så kan de tage den af igen. Vi har i Handelsbanken lavet en nyhed, og det er, at vi kan snakke med dig over Skype, og det synes vi er en smart idé, fordi vi lever i en tid, hvor hverdagen kan være meget stressende, og det er ikke altid, man lige har tid til at tage ind i banken. Så kan man lige ringe over Skype og aftale med banken.
Ja, vi lavede så en brainstorm for at få nogle idéer, og så fik vi udendørs bruser, en udendørs køkken, reolsystem, skillevæg, tv-møbel og skab-arrangement. Vores målgruppe det er omkring 20-45-årige. Det er udelukkende bygget i, næsten bygget kun i PCP's materialer. Et stativ til tøj, bøjler og en rist til sko. Det er så et køleskab af glas.